Jamen, god YouTube. Velkommen til en ny YouTube-video her på min YouTube-channel. Månedens information. Eller hvad der er sket her i sidste måned. Der er købt lidt og solgt igen. Faktisk det, jeg har købt. Det er den 12 også. Jeg havde her i sidste måned købt lidt en god reklam, eller godstog, den der, som har en elapparater på taget, som kunne klare ledninger. Den er solgt. Jeg havde købt Aalborg Portland 2 vogne, jeg har solgt 1 vogn, jeg har solgt, købt andre godsvogne, jeg har solgt den ene. Og jeg har også solgt min Y2 HGB, da det kørte over på Sjælland. Og så havde jeg en kort periode en ML'er, en ML Y2, som også kørte over på Sjælland. Lignede lidt for mig de MA eller MR. De gamle MRD'er, som de også nogle gange blev kaldt. Eller mange gange blev kaldt. Den ene er lidt. Men på en måde lignede det også S2-generationen. Og den her, den havde jo kun 2 vogne. Den havde jo kun 2. Og det er ikke så godt lige ved helgen. Da jeg købte den med lys og lyd, og det virkede. Da jeg fik den, den kunne køre. Der var lys i den ene vogn. Hvorfor? Fordi ledningen var hoppet af den ene anden. Det er derfor, jeg har specialkobling i mine Y-tog. Og det kan jo godt laves andre steder, eller måske også være heldig, at jeg har gjort så mine, de på en måde ikke kan de steder skildtaget. Ikke før man piller hele overdalen af, og så ind og kigge, og så vasker ud. Nej, der er specielt lavet ved mine Y-tog, og det er jeg faktisk rimelig glad for. Jeg tror også, min ene MA, den er MA der. Og fanden bliver ved med at sige MA? Jo, det er fordi, der ligger en MA lige derovre. Når man siger MR, så kan man sige, at det er MA, rå, eller MR, der. Men jeg har en rå lige der, den kommer måske til ind på lige om lidt. For vi skal lige blive her lidt hård ved min vitrineskabe, synes jeg. Jeg har lidt forskellige lokomotiver. MY og MX og MZ og MR. Men vi skal lige smage til min MZ'er. For det for nylig, for jeg faktisk troede, at jeg havde en MZK mere. Jeg troede kun, at jeg havde 2 i en periode, men jeg havde faktisk 3 i en periode. Jeg havde jo den tyske MZ'er også. Men jeg har en MZ'er deroppe, der er en MZK'er. Og hvordan jeg fundet ud af det, fordi jeg havde håbet, at sådan, det var en lidt af en hobby trade. Men det var det ikke. Men så havde jeg puttet fra den ene lokomotiv over på den anden. Indtil så fandt ud af, at det var en MZK'er. Så nej. Så lå jeg være. Og så er en stadigvæk mulighed, ved jeg ikke. Men jeg fik sådan noget andet til for. Så jeg har mig nu. Hvad er det over? Hvordan skal jeg være i? Der er ikke nogen MY eller MX'er ellers. Heller ikke nogen MZ'er. Af mine C3'er, der har jeg 4 stykker C3'er. Den ene af dem, det er en af de ældste udgaver af dem. Der er lavet 2-3 forskellige udgaver. Og jeg tror, det er generation 2 eller 3 af min H.C. Andersen, som var en D-serie engang. Har nogen været på værkstedet. Det samme skal min MZ'er igen. 1401 fra Lima. Min instrument var en DC med ER lyd i, altså intercity regional, eller ER. Ikke EA. Ligesom den, der holdt derovre. Lige der. Det er ikke Erkman, der har lavet den der. Men der var en anden lyd, du kunne i. Og nu er der en æselyd, du kunne i den. Men den kniger, eller knurrer lidt, når den kører rundt. Og jeg lærte, at motoren, den skal være bærst. Også over i min hele, som jeg også arbejder med, som I kan se derovre. Der kom en ekstra etage på, lige der. Så jeg går lidt over, at jeg skal sende den tilbage på et værksted. Få den lavet om til DC, pille lyddekoderne ud og gemme den til en anden, eller værste med hatten, så jeg får lidt flere penge. Eller jeg bruger så mange penge til at, ja. Og så vente på at finde en anden IC3'er, samme farve. Så er den grå udgave med grønne døre, grønne ud i tiden. Eller om det virkelig er den, hvor det står, at rejse er at leve, som min den er. Så køb måske. Min rejse, den der 3002. Eller, ja.
H.C. Andersen. Altså en rød, jeg har en hvid, jeg har en ældre hvid. Og ellers har jeg så meget. Ja, det er sådan lidt det, jeg går og tænker på. Om jeg skal have den sat sådan sted, eller få den på hver sted, for den bygger om til DC igen. Men vil det overhovedet hjælpe? Vil det egentlig overhovedet hjælpe? Det er lige det. Og hvis værkstedet må være med, så må værkstedet gerne trække. Det er altid en fornøjelse at trække med her. Men jeg snakker om min MZ400 lidt her. Der har jeg været så smart under den ene bund at trække frem. Så ved jeg, det skal være fremad. Men den har det ikke så godt. Så der har jeg gået tænkt på med den, om jeg stadigvæk skal have motoren i den. Og så bare lade den køre stadigvæk, eller have de der problemer. Eller få pillet motoren ud af den. Så det bare er en slags dummy. Var så ikke nemmere bare at købe en anden Lima. Med sammen, måske også en 400 liter. Og så bare bytte over det hele til den anden. Måske. Men her i, der er en MFX-dekoder i sig. Og lyddekoder. Jamen, det er da dumt. Ja, det er bagtanke. Det ved jeg godt. Det ved jeg udmærket godt. Det oplever andre også, måske. No hate. Og så, hvis jeg sjov skyld, hvis jeg finder, jeg har en tung læs, så er jeg i gang med at have en 14 liter foran, eller lige bag en anden en. Bag en anden nemsætter. Jeg ved faktisk ikke, om en anden nemsætter kan både skubbe en dummy lige med nemsætter, og så trække en hulens masse vognen. Ah, den vogn måske. Måske min supervogn, som står derovre. Bag traktor nummer 1. Den eneste, der har lavet i Danmark, men har lavet en helvedes masse af dem. Og Gørsdagen har fået det nye signalsystem. Woohoo! Ja. Og så virker det væk. Men det er sådan lidt det, jeg går og tænker på lidt her. Og ja. Der er nogle forskellige ting. Hvad kan jeg miste om? Jo. I bliver stadigvæk lige en sådan lige en lille smule nu. Jeg købte jo for en måned og to siden. To underdele til mine to MC'er. 14... 54 og 55, men der tog jeg selv ikke lige der med bunden opad. Det gik ikke ret lang tid, så måtte jeg sælge de underdele. Nå, jeg fik købt mig sådan en tysk arbejdslokomotiv. Lille bitte en, lille sød en. Jeg måtte også sælge igen, fordi prisen, økonomien gik lidt dumt. Mig og min økonomi er bare ikke heldig lige nu, eller lige så mange gange. Under alting, fordi jeg bor her en mand. Ej, jeg har min kætte. Men der er særligt, altså, mange ting stiger. Og det gør det også med sådan her. Og prisen er også stiger med en Rocco. Så lige med at finde ud af, hvorfor en pris er bedst, sådan en Rocco-maskine der. 3-4 vogne i alt. Alt er rødt. Jeg har én spisevogn tilbage. Én! Og det beholder jeg. Men jeg tænker over at sætte med Rocco. Men ja... Og så havde jeg købt Aalborg Portland, som sagt. Holdt den ene vogn, og havde købt to andre godsvogne også. Så den ene godsvogn. Min Y2 HGB-E, eller HGG-B, man hedder det over, er solgt. Jeg fik købt en ML Y2, den der kører, den der ligner Lima MR, DR. Den fik jeg også solgt. Ikke så meget, som jeg havde købt den til. Jeg ved ikke, om det er, men jeg kan lige helgens samlekoblinger. På Y-togene. Derfor har jeg fået specielt lavet på mine. Og det er jeg glad for. Var vi færdige her? Var vi færdige her? Det tror jeg. Nå, lad os gå herover en gang og kigge. Jamen her har jeg min satsform. Jeg har lige her i august måned. To. Den ene, der er sådan 2-3 stykker, der vil jeg kigge på. Hvis I godt kunne tænke jer at kigge på den, så er den inde på Facebook. Når der er satsform derinde. Og den er ikke til at nedsætte i pris. Det er den ikke. Nå, hvad er det om? Altså, jeg fra Herning, hvis I vil have den købt til Fyn og Sjælland, så kommer det til at koste. Hvis I skal et år til Sjælland, så kommer det til at betale på brugbilsbladen. What? Arve. Kan jeg så ikke sende den ved fragten? Sådan en her. Må jeg sende den på snor? Arh, det ved jeg ikke. Er det GLS? Også et godt selskab. Er det DAG? Eller Brink?
Eller drill, det hul. Whatever. Men jeg har, sådan købte jeg også lige en af for nylig. Og den har jeg så selv igen. Den er lidt svær at komme af med igen. Nå. Herovre er der ikke sket store, undtagen jeg fik lavet det herovre. Jeg fik sat en ekstra blad på. Og jeg kører skala 1, eller radius 1 og 2 på min helix. Og et godt øje, som nogle af jer kan se. Den der. Kan lige åbne skab for jer. Hobbykæden oppe i Aalborg havde dem på, havde dem på stykker. Jeg nåede at købe en. Og jeg har også, ja, BN-vognen, kopiervognen. Jeg har også styrvognen til den. Men den er stadigvæk lige bevægstet. Og når den er tilbage igen, så tager jeg både Helens styrvogn, MCK-styrvogn og ABS-styrvogn fra MCK. Og så skal jeg snakke lidt om dem. Var der mere, jeg skulle jo, jeg skal måske lige huske at nævne det her. Er det ikke samme dag, som DRM har deres nede i Kolding? Lidt noget bøvl, hvis det bare mig. Lidt dumt for dem, når det sådan set var dem, der havde fastlagt datoen først. Så vi husker. Der er mange ting, så jeg vil ikke vågne mod dem. Men jeg tror helt klart, at det skal ned og dernede. Allerede, det kommer an på, min økonomi er fint til det. Jeg elsker det store. Køller frem tilbage. Ja. Nå, jeg fik også solgt sådan to her. De sidste to, det vil lyse i. Ikke så høj pris, vil jeg sige igen, men de er i hvert fald også solgt. Og ellers så sker der ikke helt det store. Nej. Bum, bum, bum. Der sker ikke store. Hvis vi er færdig med den her rocker her. Den her rocker, jeg har, det er en rød 461, så vidt husker den. Altså det er 664. Whatever. Sorry. Så fire vogne. Rød. Et. Både fronten og både fronttoget og bagtog er lys i, og der er lyd i. Og så er der jo de klassiske midterovne imellem. I kan lige få lov til at se den her. I kan lige få lov til at se den. Den er der. Og æsken, den vil jeg sige, der er i god stand. Jeg vil sige selv den her. Og så tænker jeg, at jeg godt kan tænke mig ind igen. Og så sidder jeg sådan og kigger lidt efter den. Er kassen så er i god stand? Eller er det i dårlig stand? Det er sådan lidt det. Men ja. Jeg ved ikke, om det er godt, at jeg køber noget nyt, eller så beholder det igen, og så sælger det noget tid efter. Det er lige der skoene er trykket lidt. Men ellers vil jeg sige, at det går fint nok her. Og det går også fint nok med YouTube-redigering på rejseblog-videoer. Det kommer ud her snart. Jeg er lavet i gang med to første. Jeg gør det lidt for sent. Men det er både fordi, der har været nogle filer lige skulle. Kameraet lige fik ordene over computeren, og ellers var der ikke redigeringsmuligheder, og så var der lyd. Musik var nogen musik, der var bedst. Fik lige redigeret den færdig. Ej, den her musik, der kunne faktisk være bedre, hvis der var en anden en. Så mange gange er det ikke en god idé, bare lige det første valg. Nogle gange er det faktisk en god idé at lige tænke, var den der musik nummer 1 god nok? Eller kan jeg vælge en, der nemmere? Der er så tusindvis af muligheder. Og jeg har også mulighed for at blive ved med at mere på min YouTube-video. Hvis I er nede og like og subscribe, husk dog på lange til at få besked næste gang, jeg poster en YouTube-video. Og ellers skal I finde mig på Instagram, Snapchat eller Facebook. Og så må I holde øje med, hvad der ellers kommer til salg på de sociale medier. Jeg overvejer at sætte min Rocco til salg. Eller jeg overvejer for salg. Vi kan centrere sig selv, eller sætte ned på værkstedet for at lave den om til DC. Og putte ESO-lyden ud af den der, og putte en ESO-lyd i den der, men jeg kan ikke lide hornet på den nye ESO-lyd. Det lyder som fagehorn. Alt det og meget mere kan I få en anden YouTube-video. Nu, yes, tak fordi I er med. Og så husk at holde øje med YouTube. Ses en anden gang.